Jeg står herude i den danske natur sammen med Lars Thomas, som påstår, at han kan tale med dyr. Og Lars Thomas, det her med at kunne tale med dyr, hvornår starter det for dig? Det ved jeg ikke. Men der må jo have været en første gang, hvor du lige pludselig hører en kat sige noget. Men det har jeg altid kunne. Altid kunne høre dem. Det har du altid kunnet. Men... Hvad så, Lars Thomas? Det er bare en kæn, der siger noget sjovt. Hvad siger den? Den siger det. Kukuk! Kukuk! Men... Nu er der sådan en fred, der siger noget. Den siger, kukuk! Kukuk! Så Lars Thomas, du kan ikke sådan rigtig høre, hvad de siger? Den siger, kukuk! Ja. Kan du høre den hund derovre? Ja, det kan jeg godt. Den siger, wow, wow! Hej hund, wow, wow! Jeg tror, at vi... Og kongen siger, mumu! Hey YouTube. Hvis nu I synes, det var en vildt fed video, det her, så kan I trykke på en ny video herovre. Og så hvis I kunne tænke at abonnere, så kan I gøre det her.